Hej og velkommen til introduktionen af de tre faser. Jeg skal egentlig prøve at vise jer, hvad er de tre faser. Og det jeg godt vil, det er, at jeg går det minutiøst igennem med fase 1, og med fase 2 og med fase 3. Først og fremmest skal jeg fortælle jer, at fase 1 har tre trin. Sæt lidt ud. Good dog. Hvis du ikke gør det, så bliver det super svært. Hvis ikke, så holder du bare hunden i indlæringsfasen, altså den første fase, og så siger man, ja, min hund kan gå efter mig. Det ved jeg, ja, fordi du holder en godbid. Tillykke med det, så er du stadigvæk kun i den i første trin, altså første trin af fase 1. Så lad mig sige det på den måde. Hvis vi nu tager en øvelse, der hedder, at vores øvelse 1, altså øvelse nummer 1, er, at hunden skal sidde ved siden af os, så skal vi jo lige være helt klar på, at det er, at hvornår er vi klar til at begynde at træne.